En plastikpose, der ligger på jorden eller flyver rundt på gaden, den er nem at forstå. Man kan samle den op, og man kan putte den i skraldespanden. Men når plastikstykkerne bliver så små, at man slet ikke kan se dem med det blotte øje, så bliver det lidt sværere at forholde sig til. Anne-Mette Palmqvist og Ida Aagaard Larsen er ude for at lede efter mikroplastik. De er på Bjergmarken Renseanlæg i Roskilde, der renser spildevandet fra 88.000 Roskildeborgere. Altså alt det vand, der skylles ud i kloakken. Så det er forskning i den lidt klammere ende af skalaen. Ja, vi prøver at tage noget. Nu kravler jeg herned og håber, jeg ikke falder i vandet. Og når man tager prøver af spildevandet, er der masser af plastik i. Det her, det ligner et stykke fra et hygiejnebind for eksempel. Et stykke af en engangsvaskeklud. Så der er masser af plastik i det her. Når vi taler om mikroplast, så er der rigtig mange ting, vi stadigvæk ikke ved. Dels fordi, at det er svært at finde det, men dels også fordi, at de undersøgelser, der er i gang nu, det er faktisk, de har ikke været i gang i så mange år. Grænsen for, hvad der er mikroplastik, går ved 5 mm. Når et produkt eller et stykke plastik er større, kaldes det makroplastik. Og når det er mindre end 5 mm, hedder det mikroplastik. Det kan være plastikstykker på størrelse med instantkaffe. Men der er også stykker, der skal måles i tusindedele millimeter. For eksempel polyestertøjfibre, der er 10 gange tyndere end et menneskehår. Men plastikpartiklerne kan faktisk også være helt nede i nanostørrelse, så de kan trænge ind i en celle. Langt det meste mikroplastik kommer fra plastikprodukter, som er blevet slidt eller nedbrudt i naturen. Det hedder sekundær mikroplastik og omfatter også slid af bildæk. Og i Danmark udleder bildæk ca. 1.700 tons mikroplastik til vandmiljøet om året. Den anden type mikroplastik er primær mikroplastik, som altså er produceret som mikroplastik til at starte med. Og noget så uskyldigt som din shampoo, din skrubbecreme og din tandpasta kan faktisk indeholde primær mikroplastik. Claudia Sik fra Plastic Change og Lone Mikkelsen fra Det Økologiske Råd kæmper mod mikroplastik i plejeprodukter. Det dufter lidt sjovt. Ja, det må man sige. Men hvor meget er der egentlig i? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at vaske det her ud på et klæde og se, om man... Altså fordi, hvis jeg gør sådan her, nu har jeg smugkigget lidt. Det kan jeg jo ikke se. Jeg kan mærke det. Så lad os se, hvor meget mikroplastik der er i en enkelt lille klat creme. Sådan der. Mikroplasten skal give cremen her en skrubbeeffekt. Andre steder skal den give for eksempel læbestiften en lækker glimmereffekt, eller bare give shampooen den helt rigtige konsistens. Hold da op. Ej, det er jo helt vildt. Altså, jeg havde tænkt, at man ville kunne se det, men det, jeg havde ikke troet, man kunne se det så tydeligt her. Altså, prøv at forestille dig, hvor meget der er i sådan en hel tube her. En enkelt behandling med en scrub som den her, kan udlede op mod 100.000 mikroskopiske plastikperler til havmiljøet. I Danmark skønnes det, at plejeprodukter udleder op mod 29 tons mikroplastik til miljøet hvert år. I USA bliver det snart forbudt at sælge cremer med mikroplastik i. Og i EU arbejdes der også med lovgivning mod det. Industrien, der laver shampooen og cremerne, er faktisk enige i, at de ikke burde indeholde mikroplastik. Men når plejeprodukterne nu kun står for under 1% af mikroplastikudledningen, så mener de ikke, at der er brug for lovgivning på området. Især fordi vi kan se, at man i 2020 af vurderingen vil have udfaset brugen af mikroplast i kosmetiske produkter helt af sig selv. Det synes jeg, der er langt at foretrække frem for, at man skal begynde at lave detaljregulering på sådan en lille bitte område. Hej. Hvor er jeres kosmetikafdeling? Men lovgivningen findes altså ikke endnu. Og hvordan gennemskuer man lige, om der er plastik i ens produkt? Propylethyleter. Copolymer, dem er der også mange af. PEG-150. Det er også polyethylenglykol, som er sådan flydende. Derfor har Plastic Change og Det Økologiske Råd udviklet en dansk udgave af appen Beat the Microbeat. Det man så gør, det er, at man rammer stregkoden her med kameraet. Og det her produkt, kan man så se, det har fået et rødt kryds, så man i hvert fald bedre mulighed som forbruger at sige, okay, det her produkt vil jeg ikke have, jeg vil hellere have et, som bliver grønt og som ikke indeholder mikroplastik.
På renseanlægget fortsætter jagten på mikroplastik, som vi danskere lukker ud med vores spildevand. Nogle plastiktyper, for eksempel polyethylen og polypropylen, er lettere end vand og vil lægge sig i overfladen. Renseanlæggene er slet ikke designet til at filtrere mikroplasten fra, så i dag ryger de lige ud i fjorden. Andre plastiktyper er tungere end vand og synker til bunds. For eksempel polyester, som bruges i rigtig meget tøj. Det består af ultrafine fibre, som vaskes ud i 100.000 vis, når det syntetiske tøj bliver vasket i vaskemaskinen. Når man renser filteret på sin tørretumbler, så vil man jo se, at der sidder en hel masse det, vi kalder nullermænd. Og nullermænd, det består i virkeligheden af tøjfibre fra tøjet, der lige så langsomt er blevet slidt af. Og det samme sker i vaskeprocessen, men der løber vandet, som indeholder de her nullermænd eller tøjfibre, de løber jo så videre til rensningsanlægget. I renseanlægget vil polyesterfibrene og andet mikroplastik synke til bunds og lægge sig sammen med slammet. Slammet har en vigtig funktion som gødning på landbrugsjord, så hvert år køres ca. 100.000 tons tørret slam ud på de danske marker. Det betyder altså, at der havner næsten 40 tons mikroplastik på danske marker hvert eneste år. Hjemme i laboratoriet skal det vise sig, om der så er mikroplastik i prøverne fra renseanlægget. Nogle af de ting, vi kan se her, det er for eksempel nogle af de her plastikkugler, vi ser, der ligger en der og en der, og der ligger også ud til en deroppe. Og så har vi også nogle andre partikler her, nogle blå partikler, som også er mikroplast. Mikroplastpartiklerne kan blive liggende i hundredvis af år på markerne. Her lever en masse organismer, for eksempel regnorme, som er meget vigtige i forhold til at gøre jorden god og frugtbar. Og Anne Mette Palmqvists forskning tyder på, at regnormene faktisk bliver påvirket af mikroplastik i jorden. Der var en tendens til, at de måske prøvede lidt mere at stikke af fra jorden. Det vil sige, at de ikke var lige så meget nede i jorden, som de egentlig skulle være. Og nogle af dem, der blev udsat for mikroplast, var lidt længere tid om at grave sig ned i jorden, hvis de blev lagt på overfladen af jorden. Regnorme, der ikke er så hurtige til at grave sig ned, er mere udsatte for at dø af udtørring eller for at blive spist. Så hvis efterfølgende forsøg bekræfter resultatet, er det meget bekymrende, siger Anne Mette Palmqvist. Det er i høj grad bekymrende, fordi hvis det mikroplast, som vi spreder ud på markerne gennem gødningen her, gør, at regnormene får en ændret adfærd, så er der jo en risiko for, at vi i virkeligheden ændrer økosystemet sådan, at jorden bliver dårligere som landbrugsjord. Den mikroskopiske plastik er svær at se, svær at begribe og svær at overskue konsekvenserne af. Men arbejdet med at samle viden og finde løsninger fortsætter.